ondt og sørgeligt. For livet er det hele, og tiden vil bringe os begge dele, men forhåbentlig er alt det gode, glædelige og lykkelige. Og lige præcis i dag er tiden for jer glædelig. Ja, lige nu er tiden mega, kunne vi sige, i jeres kærlighed til hinanden. Og se lige engang rigtig godt på hinanden. I sidder jo her sammen med jeres 2 dejlige børn, Mathias og Mia. Og måske næsten kunne ønske jer, at tiden bare for et øjeblik kunne stå stille, så den her glædelige dag bare kunne vare ved. Nu siger Benny Andersen godt nok, at vi ikke kan se tiden, men på en eller anden måde, så synes jeg, at han har helt ret. Så på sin vis, så er vi mennesker jo hinandens tid, når vi elsker hinanden. I 2 har kendt hinanden længe nok til at se, at I er hinandens tid. Fra det første møde over forelskelsen, til kærlighed, mandens omsorg, samhørighed og fællesskab, der har I 2 været hinandens tid. Men i kærligheden, der er tiden den anden, den elskede anden, som vi kan se ansigt til ansigt. Og så kan det da godt være, at tiden går, som tiden jo gør. Vi har jo helt sikkert lagt mærke til, eftersom vi med tiden er blevet voksne, og har fået 2 dejlige børn, som nu har fået vane at vokse og skyde i vejret, og på den måde minder os om, at tiden går. Så nej, vi er ikke i tvivl om, at det går. Men i kærligheden, der bliver vi hinandens tid på en sådan måde,